halløj! En shiny V-kort. Det var jeg tror vitterligt, det her det er en full art, vi er ude i. Hej med jer. God morgen. Og velkommen til Fætter BR. Godmorgen, Freja. Jeg står for det i dag. Det bliver super hyggeligt lige om lidt. Jeg kan se, der står allerede en masse tålmodige unge mennesker udenfor, som vi skal over og sige hej til med et øjeblik. Halløj, så hej, hvad så? Er du frisk? Ja, jeg er mega fedt. Jeg er mega klar. Vi har fået pukkevis med over på Sjælland i dag. Hold da op, jeg er meget lys. Ja, jeg er langt hjemmefra, vil jeg sige. Ja, slutningen af måneden. Ja. Så er det omvendt. Ja. Så er du hjemme bag. Det er jeg faktisk. Og så er jeg slet Ja. Så det bliver mega fedt. Du har simpelthen lavet det helt store setup allerede. Ja, jeg er lige i gang med at åbne nogle bokse for at få nogle pakker til boxbreak, så... Sådan. Jeg kan se en Pikachu. En Pikachu. Skal I over og vinke til nogle af de andre også måske? Nogle tålmodige unge mennesker. Hej. Ja. Så bliver det dramatisk. Og dørene de går op. Lige midt i Fields, og så har det lidt sjovt, som I måske kan kigge lidt på bordet, at de har faktisk 2 autografer kørende lige nu. Fordi det er sådan, at det er ikke kun den her gang, der er blevet mødt op. Vil du sige det selv? Hvor var du med sidste gang? Jeg var sidste gang og den anden i dag. Ja, en tur over i Rødovre, var det ikke? Ja, Rødovre sidste år, så det er Rødovre sidste år, og så er det Fields i år her. Det er mega fedt. Så nu har du både en fra sidste år og en i år. Det sætter jeg virkelig pris på opbakningen. Jeg kan se, at Pukkevis har sat gang i det helt store fis og ballade herovre bagved. Så ja, det filmer lige sådan lidt ind over, så I kan se, hvad der sker. Nej, okay. Kom så. Ej. Go Jesper! Go Jesper! Go, yeah! Så er der lidt fansyr, den der, var. Sådan. Det er også spilbarkort. Hvorfor siger jeg mit navn? Midt det hele. Det synes vi. Det var fint. Det var sejt, den der. Værsgo. Hvem vandt den pakke? Så lidt ved det. Sådan. Ja, selvfølgelig må du det. Wow. Hej med jer. God morgen. Og velkommen til Fætter BR i Rødovre. Vi har simpelthen lige åbnet dørene. Der er min kasket. Det genkender jeg. Hvor fedt. Ja, hallo. Hvor nice. God morgen. Er I også friske? Er der Pikachu? Er I frisk? Er I frisk? God morgen. Jeg kan lige nå det, inden vi bliver totalt overfaldet, for de er allerede i gang. Ja, går vi. Nu skal jeg flytte mig. Ups. Det er det meste kamera. Sådan, super. Sådan, ja. Bum. Og så er vi lige ved at være klar. Sådan. En vender på hovedet, hvad er det for noget? Og så har vi de her noget også. Jeg tror, vi skal arbejde på dem her først. Play and Trade, der også har en frontpack og en sød Pikachu-møns. Ja, så er vi i gang. Jeg spottede dig lige, da vi gik ind ad døren, og så var det rigtig sød lige at vinke en gang. Så nu laver vi lige hilsen den anden vej. Tak. Så hvad hedder du? Julius. Julius. Skal vi se, om jeg kan stave til Julius. Ja, sådan der. Der er stadig, ja, fedt. Så får du lige en bøh med på vejen. Og en stor autograf med. Og så laver vi sådan en lille frontpakke her. Og så kan vi jo slet ikke lægge mærke til, at vi har den samme disket på det. Nej, det er fint. Så det er jo mega fedt. Så det sætter jeg pris på opbakning. Det er virkelig hyggeligt. Så nu har du lige en lille bonus den anden vej. Så mange tak for det. Er det brormand, du også er med? Ja. Altså, hvad hedder du? August. Skal vi se, om vi kan klare den også? August. Haha, mega fedt. Tak. Ja, mega fedt. Tak. kommer lige til det med.
skal have lavet noget pack battle. Så jeg har simpelthen logget Avery til, at vi skal åbne en pakke og battle lidt. Så hvad for en? Tror du er bedst? Okay, det er den der. Okay, super godt. Tager lige den her lidt tæt på. Så kan du vise din der, Avery. Super. Jeg har noget lige lige sød. Nu kommer vi snart til noget sjovt. Skal du ikke matche dit tempo? Det går stærkt, kan jeg se. Det er super. Halløj! Jeg tror ikke, der er særlig meget tvivl, men det var godt nok hurtigt. Det var en karaoke. For lige at komme det der helt op til kameraet. Og det var øjlen der helt også sådan. Avery, han starter lige med at bare totalt blæse mig ud af arenaen her. Der er ikke meget tvivl her, fordi jeg fik bare sådan en stille og rolig reverse. Jeg så også et til og du har mere. Ej, det var da helt vildt. Okay, en til. Og jeg har også en V-kort, og vi har begge to V-kort. Mega fedt, man er ikke tvivl om, at du fører indtil videre med en karaoke der. Hold det hele. Og så har vi en energi, lige præcis. Så vi skal have mange foran med Shining Fates, kan jeg se. Så har vi energi, nu har vi haft farten på, så det er helt stille og roligt. Vi skal faktisk ret mange foran, skal vi have 4 foran til Shining Fates. Jeg tror ikke, der er meget tvivl om, hvem der har vundet den her duel. Så det er din sejr, Avery. Så har du vundet de her pakker. Mange tak, fordi du har lyst til at være med, Avery. Og tillykke med battlen. Hold da helt op. Var det faktisk brormandsduel, vi mødte i? Det var brormand. Okay, nej, okay. Så nu har jeg logget, eller faktisk, Maverick stod meget høfligt ved siden af og sagde, det her det ser spændende ud, hvad skal I lave? Og så sagde vi skal åbne kort, skal du være med? Så hvad for en af dem her tænker du? Så lige mit kodekort lige hurtigt. Værsgo. Der. Jeps. Og så fandt vi ud af erfaring, at vi skal faktisk have hele 4 kort foran. Så 1, 2, 3, 4 op foran. 3, 2, 1. Så starter vi nemlig med en energi, kan I se. Så nu gør vi det rigtigt. Så skal vi lige bruge en enkelt pakke til at have styr på det. Jeg tror, nu kommer der et godt kort til dig. Lige ved at være der. Så har vi en reverse. Du fik man en shiny. Halløj, shiny Galarian Zigzagoon. Wow, det må vi næsten lige have. Og kigge en gang, så den er helt tydelig. Mega fedt. Sådan. Det var da vildt, jeg har ikke en chance her. Nå, vi har... det er rigtigt, jeg har en chance mere. Hvad har vi bagved? Okay, jeg har ikke en chance. Og så får du en holografisk oveni. Jamen, det var da helt vildt. Jeg blev totalt banket her af brødrene. Så derfor overhovedet ingen tvivl. Altså, det var en reverse og en trainer. Og du får simpelthen en shiny og en holografisk. Galarian. Helt vildt. Ja, en shiny Galarian Zigzagoon. Den er virkelig cool. Så jamen, tillykke med battlen. Så er det simpelthen hernede. Lille kort. Vi skal lave flere battles. Vi har søsterpak, og vi laver en duel allerførst os to. Og så bagefter, så laver vi os to. Er I med på den? Ja. 3, 2, 1. Så har vi gjort det rigtigt. Vi har et energikort. Ja. Spinnerang og Trapinch. Nu vil lige være der, kan jeg se. Jep, så kører vi ind til. Gossifleur Horsey. Nu sker der et eller andet. Der var en shiny Cinderace. Du har en Galarian Weezing. Mega fedt. Og så har vi et kort mere. Er du klar? Professors Research og Volcanion. Jeg tror vist ikke, der er så Sørens meget tvivl om, at det er vist Cinderace, der løber med sejren. Men nu har du været så sød og sagt ja til at være med på kamera og så været med i Fætter BR. Så du skal selvfølgelig have begge pakkerne. Så tillykke med en shiny Cinderace, og mange tak, fordi du har lyst til at være med. En battle mere, og en lidt nybegynder til det her med at battle, kunne jeg høre. Tager det helt stille og roligt. Så det skal nok blive hyggeligt. I vil lægge gemme Pokémon-koderne til jeres online. Super fint. Så tager vi 4 kort. 2, 3, 4. Og op foran. Jeps. Har du fået dine 4 op foran? Er du klar til at vende den også? Så vender vi hele bunken. Er du med? 3, 2, 1. Ej, vi gjorde det rigtigt. Så er der energikort på dem begge to. Mega fedt. Så skal vi stille og roligt følge hinanden. En af gangen. Du skal prøve så godt du kan at holde den lige. Fordi vi ved, der er nogle rigtig sjove nogle til sidst. Så hvis man kommer til at skubbe for meget, så ved man lige pludselig noget på forhånd. Vi prøver, men skulle det ske, så vi bliver bare fisse ballade. Det er mest, når vi kommer til de super sjove lige om lidt. Prøv at se ham her. Er han ikke super fjollet, ham her? Elefanten her. Cufanten. En cute elefant. Nå, okay, så det var lidt en side. Jeg synes bare, at der er mange af dem her, der er rigtig sjove, så jeg kan ikke lade være med at sige et eller andet. Eevee og en Trapinch, nu tror jeg, der vil ske et eller andet. Du har en Reverse Startrix. En Didi Shiny V-kort. Det var en, jeg tror vitterligt, det her det er en full art, vi er ude i. Det var, hold da helt op. Det var, ja, der er en chance mere for et eller andet. Skal vi se, hvad der gemmer sig til sidst? En Decidueye og en Celebi, den er altså også virkelig hyggelig. Det var lidt sjovt. Nu ved jeg ikke, hvordan jeg får det redigeret, men jeg startede med at få absolut tæsk af et søskendepar. Og nu var det mig, der fik de bedste kort i jeres søskendepar. Men selvfølgelig, det her, det er din pakke. Du var med til optagelsen, og var hyggelig herinde i Fætter BR. Så tillykke med din shiny Indeedee. Tak, jeg kan godt give hånden. Skal vi også snuppe et billede? Ja. Vi skal åbne de 2 sidste pakker fra ETB'en her i Rødovre. Og jeg er simpelthen logget vores legekammerat Mikkel med i dag, så vi skal battle med en legekammerat.
Og nu hvor vi har Pokevis med herovre, så kan vi Pokevis få lov at være dommer. Ja. Så hvad for en vil du have? Hvad tænker vi? Den ser god ud. Kodekort lige hurtigt, og flasker den til jer. Værsgo. Så et kodekort der, rigtig fint. Det skal ikke nødvendigt lidt svært for mig at få fat i. Super, vi har lært, at det er 4 kort, der du føler godt ud af sådan. Ja, nej, ret hurtigt nu. Ja, det er helt vildt. Okay, er du klar? Yes. Jo, har vi energi, så har vi gjort det rigtigt. Mega godt. Okay, nu tænker nu har vi ikke et bord så tæt på. Nu tager vi den og bare kører den op bagved. Det kan også ligge, det er faktisk en rigtig god idé. Jeg tror, vi kan godt køre den over. Vi kører den over og lægger dem her på Pokevis. Har vi nogle lidt stille og rolige kort her i starten. Nogle trainers. Sjovt, vi vender faktisk til den anden person. Måde vi vender kortene på. Det er vi begge to kørt det på hovedet lige nu. Mega godt. Vi er simpelthen det samme. Ej, det er hallo. Det er lidt sjovt. Det bliver spændende. Ja, nu kommer vi til nogle af de rigtig sjove lige med. Ja. Og hvad siger I? Vi vil gøre noget OG's her. Rookery her. Og Pekko. Så er der noget reverse. Der er en shiny. Allerede der, så er du godt foran. Det helt op. Ja. Det er spændende at se. Lad os lige få den op til lidt. Vi har ikke sådan så god. Normalt har vi jo 2 kameravinkler, når vi åbner kort. Men den her skal vi lige have den op. Ja, shiny kort fra Mikkel. Han ligger hårdt ud. Ja. Så har vi lige en enkelt chance til måske at komme lidt tilbage her. Ikke rigtigt, det var en sjældent en der, men jeg tror ikke, der er særlig meget tvivl. Jeg tror lige, nu skal vi have den sidste med op. Vi fik lige en mana-fy her, den er sådan lidt halvsjælden også. Og der er en rigtig god, var det Dreadnought, der havde det over? Ja, der er vist ikke meget tvivl om, hvad der er sejr her. Så tillykke til vinderen herovre. Ja. Sådan. Jeg skal vi også snuppe et billede. Det var så det for den første weekend af Fætter BR-turen. Jeg gemmer lidt fra anden weekend og lægger sammen med nogle af de andre steder. Jeg har ikke lyst til at skulle filme det hele en gang til og lave gentagelser af hvad der foregår, fordi dagene er jo forholdsvis ens rundt omkring. Så jeg havde lidt diverse optagelser og lidt butiksåbning med Fields. Og så havde vi en lille smule butikåbning, men så havde det primært vores pack battles i Rødovre, hvor vi havde lidt mere tid efter selve eventet, hvorimod Pokecon foregik på Fields-dagen, så der var vi med over bagefter, og den video den ligger allerede på kanalen, hvis I ikke har set den i forvejen. Udover det, og udover datoer, så er der jo stadig 2 weekender tilbage. I får den her lørdag morgen, så det kunne være super hyggeligt, hvis vi ses i Aalborg, ellers er der et par datoer tilbage. Jeg har dem fremme på skærmen et eller andet sted, afhængig af hvordan jeg lige får redigeret noget af det her. Det kunne være rigtig, rigtig hyggeligt, hvis vi ses i nogle af de sidste BR-butikker. Om ikke andet, så må I gerne stikke videoen her et like. Vi synes, det er super fedt med noget hygge pack battles. Og noget Fætter BR. I må have en rigtig, rigtig god dag og god weekend, afhængig af, hvornår I ser den her video. Hej med jer. Ramte også mig selv på næsen. Det går rigtig godt i dag.